Psykiatrilisten er nu halvvejs inde i vores første periode i regionspolitik. 2 år er gået, og vi har, som vi lovede under valgkampen, forsøgt at agere vagthund for psykiatrien, og sikret, at psykiatrien ikke igen overses, når politiske beslutninger skal tages på sundhedsområdet. Siden vi er kommet til, har der ikke været besparelser i den regionale psykiatri, som i forgangne år, men i stedet investeringer. Når jeg tager de landsdækkende briller på, har psykiatrilisten også fået en stemme i 2019. Året startede dog med frustrationer, utallige læserbreve og artikler og forsøg på at komme i dialog med den daværende regering uden held. Så kom der et folketingsvalg, og det kom med et udspil om at lukke regionerne ned, og dermed også en risiko for, at vi som parti røg ud af politisk indflydelse. Det gav naturligt overvejelse om at stille op til Folketinget, samtidig med en frustration over flere fejlslagne forsøg på at sætte psykiatrien på den nationale dagsorden. Jeg forsøgte at etablere en landsindsamling for psykiatrien, men det faldt fra hinanden, da ingen tog det investere i det. Jeg forsøgte at bakke et borgerforslag op om psykiatrien på finansloven, og lavede kampagne herpå, og fik delt en masse flyers ud ved hjælp af mange gode frivillige mennesker, og også en del kendte mennesker bakkede op herom, men her kom vi heller ikke i mål. Til sidst lavede jeg en åben gruppe på Facebook i ren frustration, for at se, om folk ville være med til at gå på gaden til happenings og demonstrationer, både før og efter folketingsvalget. Og her skete det. Græsrodsgruppen Værdig Psykiatri for Alle gik viralt, og medierne fik øjnene op for psykiatriens gule veste. Det blev i den sidste halvdel af 2019 til 3 happenings, en bog og foretræde for Folketingets Sundhedsudvalg, og det kastede også en fællesskabspris af sig. Og Psykiatrilistens formandskab fik invitationer til besøg på Christiansborg med flere af sundhedsordførerne. Det var alt sammen med til at støtte op om, at psykiatrien fik en fremtrædende rolle i de netop afsluttede finanslovsforhandlinger, og den nye regering og støttepartierne viste en helt anden lydhørhed end tidligere set på Christiansborg. Så både som græsrod og formand for Psykiatrilisten har det åbnet op for et bredere samarbejde på tværs flere steder og en del ture mellem Aarhus og København. Så 2019 har været et spændende og udbytterigt år for os i Psykiatrilisten, og det viser, at vores demokrati virker. Vi må demonstrere, og vi kan komme i dialog med de lovgivende politikere. I Psykiatrilisten siger vi, at psykiatrien koster, men det koster så langt mere at lade være. Og når man hæver sig op over kortsigtet kassetænkning, ja, så koster en udsyltet psykiatri samfundet op imod 110 milliarder kroner om året. Ved at lave en korrekt og ambitiøs investering på måske mellem 5 og 10 milliarder kroner årligt, fordelt ud i regioner og kommuner, kommer vi formentlig til at spare meget, både menneskeligt og økonomisk. Vi vil gerne spørge dig, hvor vil du gå hen, hvis du har angst og ikke tør gå uden for din dør? Hvis du opdager, at din datter skærer i sig selv? Hvis din hustru har fået en fødselsdepression? Hvis din ven udvikler et kokainmisbrug, som er ved at få hans familie til at falde fra hinanden? Eller din far bliver forvirret og ser ting, der ikke er der. Du vil måske starte med at ringe til din egen læge for at få den hjælp, du har brug for. Vejen til den rigtige hjælp kan desværre for mange opleves som svær, da systemet er presset i bund. Og hvad gør man så? Er du i arbejde, har du måske en privat sundhedsforsikring, tager lån eller bruger af opsparingen, så du kan gå udenom det offentlige system. Du har måske råd til at bruge private psykologer eller psykiater. Men hvorfor er det overhovedet blevet nødvendigt? Skal vi acceptere de tendenser, der titter frem, hvor tryghed, tid og høj kvalitet er noget, man må købe sig til? Burde vi ikke i fællesskab, gennem skatten, have et velfærdssystem, der er i stand til at gribe os eller vores nærmeste, når vores mentale sundhed trues? Et system, der giver tryghed, uanset vores sociale eller økonomiske situation. Psykisk sygdom diskriminerer ikke. Hvad enten du er rig eller fattig, hvad enten du er vinduespusser, cellist, buddhist, appudvikler eller håndværker. Hvad enten at du dyrker triathlon, håndbold eller sofasurfer. Psykisk sygdom kan ramme alle. I Danmark er vores kreativitet, vores fritænkning og innovative evner blandt vores største aktiver og eksportvarer. Men mental overbelastning, mental usundhed og psykisk sygdom koster tusinder af tabte årsværk i Danmark. Og dertil kommer de menneskelige omkostninger, der ikke kan opgøres i tal. Man kommer ikke udenom, at ressourcer i form af penge er vigtige, også når vi taler om en langsigtet psykiatriplan. Men penge gør det ikke alene. Der er brug for et paradigmeskifte.
Vi skal både se på det, vi har, og så skal vi tænke nyt. Og hvad skal der til? Psykiatrilisten ønsker et opgør med den politiske og ledelsesmæssige omskrivning af besparelser, med vildledende narrativer og retorikker som mere velfærd for de samme penge, effektivisering, og hvis vi bare gør det hele lidt smartere så. Vi skal væk fra et overdrevet fokus på kvantitet hen imod kvalitet. Vi ønsker os politikere og ledelser, der benytter sig af viden og anbefalinger fra vores talrige lokalt og nationale forankrede kliniknære fagfolk. Eksperter, forskere og brugere af systemet, snarere end konsulenter langt væk fra virkeligheden. Brillerne skal justeres eller helt skiftes ud, og det kommer ikke af sig selv. Politikerne skal gå i front og sammen med ledelserne tage et opgør med urealistiske krav i forhold til ressourcer. I psykiatrilisten der har vi en ambition om en psykiatri med langt mere tid. Herunder tid til at skabe de livsvigtige relationer. Et større fokus på recovery-tilgangen, åben dialog og traumaforståelse. Der skal være hjælp til udtrapning af medicin, hvor det giver mening, langt mere viden om og bedre behandling af mennesker med misbrug og psykiatriske problemstillinger, samt langt større inddragelse af patienter og pårørende. Psykiatrilisten vil have mere skønhed og sanselighed ind i psykiatrien. Vi vil have læsegrupper, skrivegrupper, kreative værksteder, musik eller sportsaktiviteter. Psykiatrien skal åbnes op ud mod det omgivende samfund. Vi vil have flere frivillige, ildsjæle og socioøkonomiske organisationer skal inviteres ind i psykiatrien. Det skal skabe håb om bedring, modvirke ensomhed og styrke fællesskabsfølelsen. Nye behandlingsmetoder, terapi, mere effektiv psykofarmaka og en øget forståelse af traumer og miljøets betydning for udvikling af sygdom har bragt os til et sted, hvor psykiske sygdomme et godt stykke hen ad vejen kan forebygges, lindres og helbredes. Forskning peger på, at de bedste behandlinger er dem, hvor der sker en tidlig indsats, og hvor man kommer rundt om hele mennesket og de udfordringer i hverdagen, der kan medvirke til sygdom. Sådanne behandlinger tager tid og er dyrere end standardbehandlingen, medicin. Men på sigt er det billigere, fordi at de giver større sandsynlighed for, at patienten klarer sig bedre eller måske bliver helt raske. Der er brug for mere uafhængig forskning i psykiatrien, med både fokus på medicinske og ikke-medicinske behandlinger. De fleste forskningsbevillinger går i dag til lægevidenskabelig forskning og til medicinsk forskning. Men fagområder som psykologi, sociologi, antropologi, sundhedsdidaktik, pædagogik, informationsteknologier er lige så dybt relevante for en moderniseret og fornuftig udvikling af psykiatrien. I psykiatrilisten ved vi, at fremtidens sundhedsprofessionelle i alle dele af sundhedsvæsenet vil møde mennesker, der er berørt af eller er risiko for at udvikle psykisk sygdom. Du kan ikke se, måle, tage et røntgenbillede eller en blodprøve for at vurdere psykisk sygdom. For at kunne forstå, forebygge og behandle psykisk sygdom, kræves en viden og en indsigt om både biologi, fysiologi, psykologi og menneskelig eksistens som et socialt og kulturelt væsen. Alle, der arbejder i sundhedsvæsenet, skal mestre en professionel og mellemmenneskelig evne til at møde og kommunikere med mennesker med psykisk sygdom. Undervisningsforløb i psykiatri med fokus på hele mennesket i de sundhedsfaglige uddannelser, er derfor en meningsfuld prioritering. Vi er fortrøstningsfulde, når vi tænker på fremtiden. Det, at vi sidder i Regionsrådet i Region Midtjylland, gør, at fokus forbliver på psykiatrien, og vi oplever, at flere og flere er med os, også uden for regionen. Vi fortsætter ufortrødent i 2020. Vi vil gerne have flere kommende kandidater til næste kommune- og regionsvalg, så vil jeg gerne på banen. Vi er små, men med rette indstilling til at gå i dialog, en god portion, stædighed og ihærdighed, og flere for at fange detaljen, så har vi vist, at det kan lykkes at få indflydelse på baggrund af vores viden, erfaring og faglighed. Indtil vi kan nedlægge os selv og er i mål, så er der fortsat et stort arbejde forude for at nå frem til en værdig psykiatri for alle i Danmark. Nu må den større politiske lydhørhed skabe handling i 2020 med en 10-årig psykiatriplan. Vi har mange drømme og tanker om en bedre psykiatri, og I har fået nogle bidder her i dag. Vi håber i psykiatrilisten, at vi kan blive inddraget, når vi skal tale om, hvad fremtidens psykiatri skal indeholde i 2020. I psykiatrilisten mærker vi flere steder fra et spirende håb. Et håb om, at det næste årti bliver der, hvor den mentale sundhed og psykiatrien bliver prioriteret
og ville komme højere på dagsordenen end hidtil set, og at mental trivsel tages alvorligt alle steder. I skolerne, børnehaverne, på arbejdspladserne, i hjemmene og i lovgivningen. Det sidste årti har været kendetegnet ved massive investeringer i digitaliseringsprojekter og fusioner af dansk service- og sundhedssektor med argumenter om store økonomiske gevinster. Psykiatrilisten vil arbejde for et årti, der prioriterer investering i psykiatri og mental sundhed for at opnå det største udbytte på Danmarks største rigdom. Vores kreative og innovative mentale oliekilde. Vi er tilfredse, når der ikke er behov for en psykiatriliste mere. Så er vi i mål. Når der ikke er behov for al den snakken frem og tilbage. Når psykiatriemner i kronikker, dagblade, paneldebatter, tv, radio, sociale medier bliver formidlet med udgangspunkt i de positive historier fra psykiatrien. Lad os nu bære håbet sammen, og så hjælpe hinanden til, at håb bliver til konkret handling. Fællesskabet det vokser, og det er stærkt, at der begynder at være en enighed om, at fællesskab giver styrke, uanset hvor man møder psykisk sygdomme, som patient, pårørende eller medarbejder. Tak for kampen sammen, og lad os bære hinanden videre ind i det nye årti, med en tro på hinanden som medmennesker, en tillid til fællesskabet, og en god passion, almindelig sund fornuft og værdighed. Rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. Og må Danmark bevare sin mentale sundhed.